Hvad så? Du driller mig. Undskyld. Prøv. Jeg ved ikke, hvad jeg tænkte på. Lige pludselig kom jeg bare lige til at tænke på, hvordan sådan nogen som dig og alle de der andre børn må have det. Ja. Så sådan ligesom mig går bare rundt og driller. Undskyld. Jeg ved godt, at der er andre værd, der har det værd. Kan du tilgive mig? Ja, selvfølgelig. Når man tænker på, at der er andre folk, der er det meget værd. Jeg tror, det er okay. Det lød lykkeligt, så der er Sanne. Kan du huske, at jeg har gjort alt, da vi mødte ham, der gjorde det? Okay. Undskyld, det var ikke meningen.